killing me when you know it should be thrilling me. Hej. Hvad kan jeg gøre for jer? Jeg skal bare have en pastasalat og en vand. Ja. Jeg skal bare have fritter. Jeg var i byen i går, jeg var syg i hovedet. Og så skal jeg have en kæmpe cola. Ja. Du kunne også bare overveje at lade være med at spille så smart og bunde en hel flaske tequila. I kan bare sætte jer ned til bordet, så kommer jeg med maden. I får lige det her med ned. Tak. Og vand til dig. Tak for det. Ja. Ej, nu skal du bare høre. Jeg har mødt den sødeste fyr. Han var bare så sød og så flot. Så havde han bare de smukkeste øjne. Nok om dig. Nu skal du høre, hvad jeg har lavet i weekenden. Hej. Hej. Jeg vil gerne bestille nummer 1. En nummer 1? Ja. Yes, den laver med det samme. Og vi stod bare der og snakkede i helt vildt lang tid, og han havde bare det der glimt i øjet. Hej, din fyr han lyder bare helt vildt sød. Må jeg ikke se et billede af ham? Jo. Så skal jeg også se et billede af din fyr. Okay. På 3. Ja. 1, 2, 3. Hvad? Velbekomme. Tak. Ej, jeg gider virkelig ikke drenge mere. Jeg tror, jeg går i cølibat. Loving you is choking me slowly. When I'm with you, I still feel real lonely. Loving you is busting me. You don't ever put your trust in me. Loving you should mean that I'm your